Batteriprodukterne er jo rigtig lette at arbejde med. De er jo ikke tungere end de traditionelle produkter. Så har man også fået lavet det smart, så man kan have det her batteri på ryggen. Ligesom en rygsæk, så man får fordelt sin vægt, og så kan man ellers gå og arbejde med selve produktet. Det her, at batterierne egentlig bare følger alle maskinerne, og det er samme batteri, så det er egentlig med redskabet, der er forskelligt. Det gør det let og praktisk og fleksibelt at bruge i hverdagen, og det er ret vigtigt for os med de arbejdsopgaver, vi har. Vi har haft et mange år samarbejde med Husqvarna, fordi så har vi fået en græstrimmer ind, og så har vores græsfolk gået med den. Man kan vende græstrimmer hovedet, så det vil sige, at man egentlig kan få lagt det til begge sider. Og det er ret specielt, og det er ret godt i forhold til, hvis man går og trimmer op mod et bed eller op mod en sti. Det kan man simpelthen ikke få med benzindrevne maskiner, så det er helt unikt. Og en af de ting, som gardnerne straks faldt over, at det her, det var godt. Der er ingen tvivl om, at batteriprodukterne, og specielt de senere år, er blevet udviklet rigtig meget, så de kan stort set det samme, som en traditionel maskine kan i dag. Fra at være på hobbybasis, så er vi nu kommet over til nogle batteriprodukter, som rent faktisk fungerer i den professionelle sektor. Og så er det jo interessant for os. Vi har været begrænset tidligere af, at vi har haft de her maskiner, som larmede. Det giver os nogle muligheder, altså banegå og klippe græs på sigt. Vi kan gå og trimme, vi kan også gå og klippe en hæk. Det kan vi sagtens gå og gøre i havens åbningstid. Så på den måde så er logistikken blevet lettere. Et, vi kan få leveret den kvalitet, vi gerne vil. Vi kan to, vi skåner miljøet, vi skåner vores medarbejdere. Det er klart, i og med, at vi er meget strømkrævende, kan man sige, både omkring lys og forlystelse og alt muligt andet, jamen så har det altid været Tivolis ønske at prøve at nedbringe den her mængde af CO2. Og tre, altså vi skåner også havens gæster for at gå og høre på alt muligt støj, jamen så er vi bare hele vejen rundt, altså så kan vi næsten ikke lade være.